Når vi er glade, har vi så mange fordele, at det næsten er urimeligt. Vi har fordelene både på arbejdet og i vores private liv. Når vi er glade, er vi mest effektive, mest fokuserede, mest kreative. Vi er bedre til at omgås andre mennesker. Vi er mindre syge. Vi lever endda længere. Vi er simpelthen i den bedste udgave af os selv, når vi er glade. Og det er ikke en fornemmelse, som jeg prøver at sælge til dig. Det er heller ikke en religion. Det er et faktum, som bliver dokumenteret godt og grundigt af den moderne forskning i menneskers adfærd. Der er så meget at komme efter, at jeg simpelthen var nødt til at skrive en bog om det. Og bogen ser sådan her ud. Vi er bedst, når vi er glade. Bogen henvender sig især til ledere. Jeg fortæller, hvorfor organisationer med en positiv grundstemning har langt større chancer for succes end organisationer med en mere negativ grundtone. Når du læser bogen, så får du en række strategiske værktøjer og huskeregler. Og undervejs illustrerer jeg pointerne med eksempler fra succesrige virksomheder i Danmark og resten af verden. Her på skærmen kan du se nogle af de virksomheder, som jeg skriver om i bogen. Bogen giver også indsigt i, hvordan glæden opstår i vores personlige liv. Der er inspiration til alle, som ønsker at vide mere om, hvordan man skaber positiv energi og får den til at smitte. Prøv for eksempel lige at høre det her eksempel, som jeg også bruger i bogen. Det er et forsøg, som den britiske psykolog Richard Wiseman lavede for at undersøge, hvad fænomenet held er for noget. Eller sagt på en anden måde, hvad er det, der går godt for typer som Fætter Højben? Ud fra et rent videnskabeligt synspunkt giver det ikke nogen mening, at der skulle findes sådan noget som held. Der findes tilfælde, og der findes sandsynlighed, men at glædelige begivenheder systematisk og nærmest på magisk vis skulle opsøge bestemte mennesker, det findes der ikke nogen form for objektiv belæg for. Til gengæld kan man let forestille sig, at bestemte mennesker ofte kommer ud for glædelige begivenheder, fordi de selv opsøger dem. Det var lige præcis det, som Wiseman ville undersøge med sit forsøg. I forsøget deltog 2 grupper mennesker. Den ene halvdel definerede sig selv som heldige, og den anden halvdel betragtede sig selv som uheldige, altså folk, der kun sjældent kommer let til noget som helst. I testen der fik forsøgspersonerne så udleveret en avis, og opgaven bestod i, at de skulle tælle, hvor mange billeder der var i avisen. Så skete der det, at de heldige løste opgaven på få sekunder, imens de uheldige i gennemsnit var 2 minutter om at finde det rigtige svar. Det er jo en helt vild forskel. Hvordan kunne det være? Jo, allerede på side 2 i avisen, der stod der en stor tekst, som fyldte en halv side. Stop med at tælle. Der er 43 billeder i den her avis, stod der. De forsøgspersoner, som havde beskrevet sig selv som heldige, opdagede straks denne nyttige information, imens de uheldige aldrig opdagede teksten. De var så fokuseret på at tælle billeder, at de heller ikke opdagede en lige så stor tekst, som stod længere inde i avisen. Stop med at tælle. Fortæl forsøgslederen, at du har set det her, og vind 1.500 kroner. Pengene blev ikke udbetalt en eneste gang. Wiseman forklarer selv resultatet af sit forsøg med, at uheldige mennesker generelt er mere anspændte og bekymrede end såkaldt heldige mennesker, og at bekymringer svækker vores evne til at opdage det uventede. Omvendt er de heldige mennesker dem, der er åbne for de muligheder, som opstår. De kigger efter muligheder, og derfor får de øje på muligheder. Læren af forsøget er, at vores positive forventninger bliver en selvopfyldende profeti. Her i livet er det ofte sådan, at vi ser det, vi kigger efter. Den konklusion passer perfekt med det, som også hjerneforskerne kan fortælle. Når vi er frygtsomme, så tænker hjernen snævert, og når vi er glade, så tænker vi bredere og gør os åbne for at lukke det nye og det overraskende ind. Glæden sætter os i stand til at se og gribe mulighederne. Det er en del af forklaringen på, at vi er bedst, når vi er glade.